I mørke har Syddjurs Kommune boliggrunde til salg på Grågåsevej og på Pibesvanevej. Grundene ligger tæt på det åbne land i den vestlige del af Mørke på en sydvestvendt skråning med udsigt over marker og enge. Grundpriserne ligger på mellem 410.000 og 545.000 kroner inklusive kloakbidrag, og grundstørrelserne spænder fra 850 til 1150 kvadratmeter. Familien Møller flyttede til Mørke fra Aarhus for halvandet år siden. Jamen altså, vi skulle bygge vores drømmehus, og så ledte vi efter en grund et sted, og vi var hele Østjylland rundt. Og så var det sådan en dag, hvor min kæreste var i Ryomgård for at kigge på nogle byggegrunde der, som lå sådan, okay, fint, så sagde jeg, prøv lige at køre omkring Mørke på vej hjem. Vi skal lige se, hvad det er. Og så var vi solgt. Det var dels beliggenheden og udsigten, og dels prisen, der fik familien til at købe grunden. Altså, til forskel fra Aarhus, hvor vi jo kiggede op, og Østjylland er helt taget, så fik vi en 200-300 kvadratmeter mere for billigere penge. Ifølge lokalplanen for området, så skal husene bygges i blank eller vandskuret murværk eller med en pudset facade. Som facadefarver må anvendes jordfarver, sort eller hvid, og der må bygges i op til en etage med udnyttet tagetage. Parcelhusene på de nordligste grunde skal fremstå i træ, men må dog ikke være bjælkehuse. Al ny bebyggelse skal tilsluttes fjernvarme fra Mørke Fjernvarmeselskab. Bygger man hus her, så er man både tæt på naturen og byen, hvor der findes daginstitution, skole, et stort idrætscenter og bibliotek. Der er gode busforbindelser til Randers, Hornslet, Aarhus og Rønde, og med Grenaabanen er man enten i Aarhus eller Grenaa på 37 minutter, og i bil er der kun 25 minutters kørsel til Aarhus. Du kan finde mange flere oplysninger om grundene på Syddjurs Kommunes hjemmeside syddjurs.dk, hvor du blandt andet kan læse mere om de forhold og regler, der gælder for området. Det, der gælder for Britta Møller, er, at Mørke er stedet, hvor hendes familie skal bo rigtig længe. Ja, forhåbentlig. Jeg vil sige resten af mit liv, men lad os nu se. Men mange, mange år.